Hej og velkommen til Eventbiz. Mit navn er Pernille. I den her kursusvideo, der skal vi i dag kigge på, hvordan man sætter appen op, hvordan man uploader indhold, og hvordan man kan bruge appen interaktivt under eventet, når I afholder det. Som altid, så starter man med at sige Add New Event ved at klikke her. Så vælger I jeres pakke. Det er altid den pakke, der er heroppe. Skulle den være tom, så skal I bare lige give et hurtigt kald eller mail til os, og så fornyer vi jeres pakke heroppe. Eventnavnet, det er rigtig vigtigt i vores system, fordi eventnavnet er med til at skabe den her URL, som vil lede hen til jeres webapp, som I kan sende til jeres deltagere. I kan sagtens ændre på navnet efterfølgende, men I skal lige være opmærksom på, har I sendt linket ud til deltageren, så dur det altså ikke at lave om på navnet, fordi så vil de ikke længere kunne finde den side, I guider dem hen til. Så tænk over det, hvis I ændrer navnet. Organizer name og sms sendernavn her. Det er i forhold til, hvis I sender e-mails ud fra systemet til deltagerne eller sms'er ud, jamen så vil det være det her afsendernavn, som kommer på. Så det vil typisk være jeres firmanavn måske, eller festudvalget, eller hvem det nu er, der sender. SMS kan kun tage 11 karakterer, så derfor har I mulighed for at lave noget andet her, hvis I har et langt firmanavn. For eksempel. Event support e-mail. Vi har forskellige funktioner i forhold til appen. Det er for eksempel den her funktion, vi har, hvor deltagerne kan stille spørgsmål via appen. Jamen, når de gør det, så kommer der for eksempel en kopi af det spørgsmål til den her e-mail. Det kunne være en af de funktioner, som den her mail har. Så det er altså ikke en mail, man kan se nogle steder, hvor deltagerne ligesom bliver opfordret til at stille spørgsmål til den her mailadresse. Det kan man ikke se nogen. Lokationens navn og adresse, det er hvor afholdes eventet hen, og hvor er adressen. Land og så videre, det vælger I efterfølgende, hvor arrangementet afholdes. Tidszonen, hvis jeres arrangement afholdes i en anden tidszone, end vi har her i Danmark, så er det vigtigt, at I retter til, fordi hvis I schedulerer nogle ting, det kunne være nogle beskeder, man vil sende ud eller lignende, jamen så retter den sig efter den tidszone, I har valgt. Ellers så vælger I startdatoen for arrangementet og slutdatoen for arrangementet. Er det bare et endags arrangement, så er slut og startdato det samme. Start- og sluttid, det har ikke så meget betydning faktisk lige præcis på appen. Det er kun en funktionalitet, som vi har i forbindelse med tilmeldingssiden. Så det er fuldstændig lige meget, hvad I putter ind her, hvis I kun kører med appen. Eventsproget, det er rigtig vigtigt, fordi i det tilfælde, at for eksempel, at I vælger dansk her, men så finder I ud af efterfølgende, der kommer nogle udenlandske deltagere, så det hele skal faktisk være på engelsk, jamen så er det for sent at ændre sprog. Så det er den eneste ting, I ikke kan ændre, når I har klikket på Gem Event hernede. Så vær sikker på, hvilket sprog jeres event skal være, når I opretter basisdetaljerne. Ellers er det faktisk det nemmeste simpelthen at slette arrangementet og starte forfra, hvis man skal ændre sprog. Den her Google Analytics, hvis I holder fluebenet i den her, så vil I kunne trække nogle data efterfølgende og kunne se, hvem har været logget på, og fra hvilket device var de logget på, hvilke sider besøgte de osv. Det kan være en god idé at holde fluebenet her. Den her display- og eventkalender er lige meget i forhold til appen, så den beholder I bare eller tager væk, hvis så til lige. Så siger I bare Gem Event, og så går der lige et lille minut, og så har den oprettet jeres arrangement. Nu går jeg lige ind i mit arrangement her, som jeg allerede har lavet. Når arrangementet er oprettet, så vil I komme ind i selve eventet her. I kan altid se heroppe i venstre hjørne, hvad er det for et arrangement, I arbejder i. Hvis I vil ud på forsiden igen, så kan I klikke på logoet her, så ryger man ud på forsiden. Her på forsiden, der har I altid jeres aktive events og kommende events. Men når et arrangement er overstået, så forsvinder det ikke. Det er kun jer, der sletter arrangementer herinde. Men i stedet for vil de nu ligge her under den her drop-down menu, hvor der står Expired Events eller All Events. Så vil I altid kunne finde jeres overståede arrangement. Jeg klikker på logoet her for at komme ind i det her arrangement. Godt. Man åbner altid op her i Settings, og det er herinde, hvor I kan se her, at den åbner op i Edit, det vil sige herinde kan I ændre jeres eventnavn osv. Og som sagt, så er det eneste information, I ikke kan finde her, jamen det vil altså være den information i forhold til at vælge sproget. Så den kan man ikke finde her, men ellers kan I rette til her. Okay. Så det næste step, man vil tage, når man har oprettet basisdetaljerne, jamen det vil være at gå ned her i Sections,
eller undskyld, faktisk vil man lige tage branding først måske her. Og her sætter man sit logo ind, som vil være i toppen af appen her. Hvis man scroller længere nedad, så har du også den her, der hedder Event App-ikonet. Jamen det vil være, hvis man siger til sine deltagere, I kan få i den her app til jeres hjemmeskærm, det vil sige, at den laver en genvej på telefonen, der ligger som et ikon på deres telefon, så det er nemt for dem at få adgang til appen. Jamen så vil det være det logo, I uploader her, som vil være på telefonen. Hvis vi scroller længere nedad, så har I også de her primære og sekundære farver. Det er i forhold til nogle små ikoner, der vil være inde i appen, nogle tekst, der vil være farvet i den her farve, og også i jeres e-mail templates for eksempel, der vil der også være et farvet banner i den her farve. Så det kan I prøve jer frem i forhold til jeres firmafarver. Når I har opdateret de her informationer, så klikker I på Submit. Altid husk at trykke Save eller Submit, da systemet som udgangspunkt ikke gemmer noget automatisk. Godt, så det var lige et sidespring. Det var branding. Den næste step, man kan tage her, det var som sections. Hvis man klikker på sections her og customize app modules, så kommer I faktisk ind her på forsiden af de ting, som lige nu er aktiveret inde i appen. Det her billede, I ser her, det er sådan, som webappen ser ud. For vi har jo 2 typer apps, og det kommer lidt an på, hvad I har tilkøbt i jeres kontrakt, om I kun bruger webappen, eller om I også bruger vores native app. Folk kalder også native-appen for den rigtige app, det vil sige, det er dem, man henter i App Store eller i Google Play. Vores udgangspunkt i den her træning, den bliver at forholde os til appen, til webappen. Og det gør vi, fordi det er den, vi kan vise herinde, mens jeg afholder kurset. Det er ikke, fordi der er så meget forskel rent indholdsmæssigt og opsætningsmæssigt mellem webappen og native-appen. Det er mere nogle funktionaliteter i forhold til, at vi kan køre på internet eller uden internet, og man kan sende pushbeskeder ud eller ej. Så selve indholdsmæssigt, der uploader man det bare et sted, så er det lige meget, om man bruger den ene eller anden app. Men hvis I har spørgsmål i forhold til tilkøb af en eventuelt native app, så tager I bare fat i det. Men som sagt, så tager vi mest udgangspunkt i selve webappen i det her kursusforløb. Godt. Så det, der lige er aktiveret lige nu, og den rækkefølge, man ser her, jamen det er altså sådan, som man vil se appen, hvis jeg nu som deltager er logget ind med det samme. Så her kan man sådan set gå ind og lave om på rækkefølgen, det vil sige, hvis man nu vil have talerne oppe i toppen her, så trækker man simpelthen bare og placerer den her. Hvis ens taler nu i stedet for hed oplægsholder, så kunne man omdøbe den her også. Der har I mulighed for at skrive ind. Udover det, så har I mulighed for at slukke, altså deaktivere de moduler, som I lige nu i hvert fald ikke vil vise i appen. Det kan jo være, fordi man ikke er klar med informationen endnu, og først vil tænde for modulet, når man har det hele på plads. Men det kan også være, at der er funktionaliteter eller moduler, som vi kalder dem, som man ikke vil bruge i det her arrangement. Så er det bare med at få det slukket ned, sådan at deltageren ikke får klikket på nogle tomme ting. Så hvis jeg i første omgang kigger lidt her, så slukker jeg for eksempel for den her, og mine deltagere vil jeg heller ikke bruge, og så videre, og så videre. Slukker her, slukker her. Når vi kommer ned til de her gruppebar, som jeg kalder dem, man kan ikke se inde i appen, at der står gruppe 1, gruppe 2 og så videre, men man kan putte en lille smule mellemrum ind mellem modulerne, så det ikke bliver så kompakt at kigge på. Så det kan man altså gøre ved at trække den her op, og så kan man placere den, hvor man synes, det giver mening. Hvis man godt lige vil have lidt plads her efter deltagerne, så kan man gøre det. Så har vi tale og program, og så de andre deltagere her. Måske vil man godt lige have dem sådan. Ikke? Så det kan I altså rykke rundt med for at lave lidt mellemrum herinde. Nu tænder jeg også lige for afstemninger og Q&A. Måske også lige for sponsorerne her. Og tjek ind. Sådan der. Måske også lige få en talerliste her. Og så videre. Og så trykker jeg igen. Så altså her i Customize App Modules, der kan I bare komme tilbage, så mange gange I har lyst, rykke rundt på det osv. Det giver ikke nogen problemer for deltagerne, selvom de er logget på appen. Jamen, så vil den bare være opdateret med de informationer, I nu har givet den, eller de moduler, I nu har tændt for siden sidst. Så det kan I sagtens komme frem tilbage ved. Ingen problemer. Husk altid til sidst og tryk igen. Godt. Når det er gjort, jamen, så kan man egentlig gå i gang med at uploade information til appen. Og det foregår alt sammen her under modules, altså under Lego Classroom. Yes. Det første modul, jeg vil kigge på her, det er selve programmet.
Hvis jeg klikker her på program sessions, så kan I se her, at jeg har allerede lagt et program ind for dagen. Lad os se på, hvordan man opretter et programpunkt herinde. Man går simpelthen op i højre hjørne her og siger add. Herinde kan man give det en overskrift. Det kunne være velkomst, oplæg 1 eller hvad det nu kunne være. Her kan man beskrive selve programpunktet. Og her vil den altid tage den første dato på jeres arrangement. Så hvis det er dag 2, I er ved at lave, så skal man lige huske at justere. Starttid og sluttid skal man skrive her. Og så kan man her i location, der kan man skrive, om det foregår i sal 1 eller auditoriet, eller hvor det nu er. Og hernede kan I se, at man kan vælge spor. Og det er fordi, jeg først, inden jeg oprettede programmet, så har jeg lavet nogle spor her. Og det vil sige, spor, det fungerer på den måde, det kunne være, at hvis I har et stort program, hvor der foregår sideløbende ting, hvor I ligesom siger, for at hjælpe deltagerne, jamen så vil vi godt dele nogle af de her sessioner ind under forskellige emner, sådan at man som deltager nemt kan finde ud af, hvor er det, jeg skal søge hen mod i forhold til de interesser, jeg har. Så det kunne for eksempel være inden for handel og logistik, så kan man gå ind og justere det. Ellers så trykker man bare hjem her, og så kan man oprette programpunkt for programpunkt. Man har også mulighed for at importere via Excel, så går man op i Tools her, siger import, og så kan man tage den her template ud, åbne den, og så kan man faktisk se den skabelon, man nu har for at opdatere, eller importere sit program. Og det er fuldstændig ligesom jeg lige har gjort nu. Det er, at man skal bruge en overskrift her på sessionen. Du kan putte en beskrivelse ind. Den skal have en dato, en start og en sluttid. Men det her med lokation og så videre, det er noget, I kan putte på, hvis I har lyst og så videre. Så det kan altså også gøres via Excel. Det første gang I laver et program, så vil jeg nok anbefale, at I bare lægger det ind, session for session, så I får en god fornemmelse med, hvordan man gør det. Hvis man har ændringer til programmet, jamen så kan man hurtigt gøre det ved at klikke på de 3 små prikker her, og så siger man enten edit, så får man hele paletten frem, som vi startede med, eller man kan vælge quick edit, og så kan man hurtigt lige gå ind og lave en justering, hvis nu tiden er ændret, eller det er blevet til sal 2 i stedet for, så kan man hurtigt lige lave en ændring her. Så det kan man altså altid rette i. Så kan man jo også vælge at tilknytte en taler her, og i vores system, der fungerer det sådan, at man altså skal have lavet en deltagerprofil på den her taler først, før man kan tilknytte dem til et programpunkt. Så det vil man gøre i det her tilfælde, det er, at man vil gå op her i deltagermodulet. Og nu hopper den lige lidt. Kunne vi prøve at gå den vej der? Godt. Nu har jeg allerede puttet nogle profiler ind her, men hvis jeg skal oprette en ny, jamen så går jeg simpelthen op i højre hjørne her og siger add. Som minimum vil vores system have, at I opretter personer med et fornavn og en e-mail. Al anden information, I ønsker på den, det er op til jer. Man kan sige, taler vi om talere, så giver det altså mening at uploade også deres billede, fordi ellers så ser det ikke særlig pænt ud, når de bliver præsenteret. Så som minimum billeder, der kan man altså via LinkedIn finde billeder måske, og de passer her. Men ellers så må I lige skaffe det. Men ellers så fylder I simpelthen bare på med den information, I nu har på den her taler. I kan se, der er mange forskellige informationer, der kan fyldes ind her. Og beskrivelse og alt muligt forskelligt. Og så trykker man simpelthen gem her. Godt. Hvis nu systemet kommer og siger, når du vil gemme email already exist, jamen så er det fordi, at systemet allerede kender den her profil, du vil oprette. Og det kan den gøre, hvis vi snakker det allerførste event, I opretter, jamen så vil den ikke kunne kende noget som helst. Men lige så snart I opretter event nummer 2, jamen så vil den allerede have bygget en database op på jeres Eventbiz-konto med informationer om de deltagere, der har været inde over jeres event tidligere. Så skal man i stedet for gå ned her i den her, der hedder Assign Attendees. Og så vil du altså her i venstre kolonne se alle de tilmeldinger, eller alle de deltagere, der har været inde over jeres arrangement. Du kan se, for vores vedkommende over 4.000 på den her konto. Så den vokser bare hver gang, I opretter et nyt arrangement. Så for eksempel, hvis det nu var Pernille her, som I gerne ville have som taler, jamen så kan I ikke oprette den her mail igen. Så skal I i stedet for bare lige gå ned her, finde Pernille og klikke på Assign. Og så kan man altså på den måde hurtigt tilknytte en profil til deltagerlisten. Så skal I ikke bygge den op hver gang. Yes, godt. Nu når vi har oprettet profilen, jamen, så er vi klar til at tilknytte den her deltager til
som taler. Så går jeg altså ind igen i programmet, klikker på program sessions her, og så går jeg ind og siger edit, quick edit, og så kan jeg altså nu vælge fra deltagerlisten Pernille her. Okay? Så på den måde kan I tilknytte taler, og lige så snart man er tilknyttet et programpunkt, jamen så vil man nu være at finde under den her modulblok, der hedder taler. Den driller lidt her. Prøv ligesom det hjælper. Yes. Hvis jeg går ind under speaker list her, jamen så har jeg en liste over de to talere, som jeg har tilknyttet et programpunkt allerede. Inde i appen, der vil man som udgangspunkt se på deltagerlisten både alle deltagerne, men også talerne. Men det kan I gå ind og justere, hvis I kun vil have, at talerne skal altså kun vises under det modul, der hedder taler. Jamen det kan I så styre. Der går I ind under den her lille settings-knap, og så scroller I simpelthen ned helt her i bunden. Og så kan man sige, den her hide from attendee list, så aktiverer I den, så den bliver orange og gemmer. Jamen så vil de her to nu ikke længere være på deltagerlisten i ren visning, men kun på under talerne. Nu vi er her under taler settings, så er det også herinde, I kan styre, hvad er det deltagerne må se på de her talere. Fordi I har jo oprettet dem i hvert fald med en e-mailadresse. Men det kan godt være, at I ikke synes, at deltagerne skal have adgang til den e-mailadresse, jamen så styrer I det her inde under display speaker information. Så kan man simpelthen slå det fra, så det er gråt, og så vil man nu ikke længere kunne se det. Okay? Alright, lad os lige prøve at se, hvordan ser det her program egentlig ud, når man kigger på appen. Hernede i venstre hjørne, der har vi en app preview knap. Når jeg klikker hernede, jamen så kan jeg altså se en simulator af en telefon, og på den måde kan jeg hele tiden gå ind og hurtigt logge på og se med deltagernes øjne, hvad er det, jeg har lavet lige nu, og hvad er det, de kan se. Fordi det kan være lidt abstrakt at finde ud af, hvad det er, man har lavet, når man bare kigger herinde fra backenden. Så det er en god idé altid lige at logge på og se, hvordan er det, tingene ser ud. Som udgangspunkt, så skal man være på deltagerlisten for at kunne logge på appen. Det er sådan, de standardindstillingerne er. I kan gå ind og justere, om man skal kunne logge på uden at være på deltagerlisten, eller hvis man faktisk skal bruge et password og være på deltagerlisten. Det er alt sammen noget, I kan justere, og det skal vi nok kigge på. Men som udgangspunkt skal I altså selv lige blive placeret på deltagerlisten, for at I kan logge på simulatoren. Nu logger jeg på. Ja. Det der så sker nu, det er faktisk, at der popper de her tillægsspørgsmål op. Og det her tillægsspørgsmål, det kunne være for eksempel, fordi hvis I nu er i gang med at oprette et event, hvor I ikke har brugt vores tilmeldingssite, men fordi I ved måske godt, hvem det er, der kommer, jamen så har I selv importeret alle deltagerne, som vi også kigger på lidt senere, men I har måske lige et par spørgsmål, I egentlig godt kunne tænke jer at få fra deltagerne, når de logger på appen, for at tingene bliver lidt nemmere for jer. Det kunne for eksempel være sådan et nemt spørgsmål her, som bliver du til frokost? Så kan man hurtigt lige svare ja eller nej. Har du nogle kosthensyn, vi skal kende til, så har I den information. Fordi hvis I har et lille formiddagsmøde, men så er der fælles frokost bagefter, så er det meget rart for jer måske at vide, om man skal bestille 25 sandwich eller 50. Så det kan I også lave herinde. Lad mig lige vise jer, nu vi er i gang med det her, hvor det er, man laver de her tillægsspørgsmål. Nu går jeg tilbage i modules her, og så scroller jeg faktisk ned til det, der hedder sub-registrations. Så klikker jeg her, og sub-registration listing. Nu har jeg allerede lavet nogle spørgsmål, men ellers vil jeg bare have startet med add. Nu prøver jeg lige at gå ind her, se view. Og herinde har jeg lavet mine spørgsmål. Nu kunne jeg jo lige hurtigt lave et til. Det kunne være hvilken sandwich vil du have? Hernede i Select Question Type, der siger I, okay, liner I nogle sandwich-typer op, hvor de må vælge en af dem, eller må de godt vælge både tun og kylling? Eller er det et åbent spørgsmål, du stiller, hvor du ikke rigtig kan formulere nogle svarmuligheder? I det her tilfælde, der tror jeg ikke bare, vi lader det være åbent, hvad de vil have, så kan I ende med at skal lave en masse sandwich, men vi siger, at de må kun vælge en af tingene. Så liner I op her, så kan det være tun, kylling og vegetar eventuelt.
Og det kan vi lave til et obligatorisk spørgsmål for eksempel, så er I sikker på, at de svarer. Så siger jeg gem her. Godt. Nu prøver jeg at gå tilbage til appen her. Og så vil I faktisk se, at den allerede nu har tilføjet det her spørgsmål. Så på den her måde kan I altså hurtigt lave noget lidt logistik i forhold til, i stedet for at få en masse mails frem og tilbage. Så nu siger jeg lige ja her. Jeg vil gerne have 1000, og så siger vi send. Godt. Lad mig lige hurtigt vise jer, hvor det er, de her svar kommer ind, så I hurtigt kan se dem. Så jeg går ind i modules igen. Går ned i sub-registrations her. Og listing. Så har I en tools-knap heroppe, hvor man siger download results. Så kan jeg altså få det hele ud i, en Excel-ark, og så kan I tælle sammen, hvor mange der nu skal have tun eller kylling. Yes. Når jeg er herinde, så kan I også gå ind, og rette i resultat, hvis nu der er en, der skriver til at sige, jeg fik trykket på tun, men jeg vil virkelig hellere have kylling. Så kan man gøre det via appen selv. Det skal jeg også nok lige vise, hvordan I gør. Men I kan også altid gå ind og ændre for deltagerne. For det kan være, at I har sat en indstilling, der siger, at de ikke må ændre selv, men det er kun jer, der kan gøre det. Så kan I altså gå ind her og klikke på Edit Results. Og så vil I se alle deltagerne herinde, som har været inde og vælge deres svar her. Og så kan I gå ind på den enkelte her, sige Edit Results, og så kan I vælge om for deltageren her. Så det kan I altid gøre som organizer. Herinde under Settings-knappen for Sub-Registration, der kan I sige, okay, attendee can change answers. Hvis den er aktiveret, så kan de faktisk via appen ændre deres svar. Så lad os lige prøve at kigge på det. Så går vi ned i App Preview her. Så kan jeg gå ind her under mine registreringer, og så kan jeg scrolle ned i bunden her. Og så har vi Sub-Registrations herinde. Den her kan I selvfølgelig også omdøbe det her felt, og det gør I præcis derinde, hvor vi startede i Settings og Customize App Modules. Der hedder den Sub-Registration, så der kan man sige tillægsspørgsmål eller frokostspørgsmål, hvad I nu kalder det. Så hvis jeg klikker her, så kan jeg se mine svar, og så kan jeg ændre til kylling selv. I kan så også sætte op inde i de settings, vi kiggede på før, hvis I vil have en e-mail, hver gang der er en ændring. Ellers så må I bare gå ind og trække en liste, og så se på datoen, om der er noget der er ændret der. Men I kan altså sætte op, så I får en mail, og det er igen til den her support e-mail, der så vil modtage det her ændring. Okay? Godt. Det var lige et lille sidespring med de her tillægsspørgsmål, men de kan jo være ret vigtige at have også i forbindelse med jeres arrangement måske. Yes, men ellers så skulle vi lige ind og kigge lidt på, hvordan ser det egentlig ud, når jeg logger på appen her. Nu kunne jeg for eksempel godt tænke mig lige at kigge på, hvordan er programmet præsenteret. Jeg går ind i program her. Jamen lige nu så kan jeg se programmet ud fra et tidsperspektiv, det vil sige fra morgen til aften, fra dag 1 og så fremad. Så hvis jeg vil ind og se på et oplæg her, jamen, så kunne jeg for eksempel gå ind under velkomst her. Så kan jeg se, hvad hedder det, hvad tid foregår det, og hvorhen foregår det, og hvilke taler er der tilknyttet. Herinde har jeg også talernes profiler, og det er her, I kan se, at det giver god mening at have et billede med os. Ellers så har jeg et notefelt her, hvor jeg som deltager kan tage en note, det vil sige, jeg kan skrive nogle noter, og så kan jeg bagefter sende dem til mig selv på mail, og så har jeg det hele samlet. Så er jeg fri for at fedte rundt med papir og blyant. Hernede der har I også et feedback på programpunktet, som man kan give. Det kigger vi lige lidt på bagefter. Først så hopper vi lige ud til forsiden igen her, og så ind på programmet. Hernede kan I også se, at man har de her spor, vi snakkede om, de her tracks, vi har oprettet. Og nu kan man jo se med forskellige farver, så det giver jo også et okay overblik over, hvilke emner omhandler de her workshops. Men hvis nu jeg gerne vil give deltagerne en nemmere indgang til programmet, altså hvor de ud fra emnerne kan vælge, hvad de gerne vil se her, så de ikke skal se alle oplæggene som udgangspunkt, så kan man ændre på indstillingen. Lad os lige gå ind og kigge på det. Jeg hopper tilbage i modules her. Så går jeg ind i settings her for programmet. Og herinde der kan I se, der er en, der hedder display both time and tracks, altså vis både tid og spor. Den er ikke aktiveret, så derfor kan jeg kun se tiden lige nu, fordi det er den, der er kryds i. Hvis jeg aktiverer den her, så kan jeg se begge ting. Og hvis jeg klikker på den her, så kan jeg se sporene først. Så det kommer simpelthen an på, hvad synes I, der er nemmest for deltagerne at navigere i forhold til programmet. Så der prøver jeg lige at gå ned og trykke her. Så går jeg tilbage til preview. Og klikker på program. Så kan I se, så ændrede det sig lidt her. Nu kan jeg vælge i stedet for
emnerne, i stedet for hele tiden at se det fra morgen til aften. I kan selvfølgelig omdøbe de her spor, og så skrive emne for eksempel, eller hvad I synes, der passer bedst. Men hvis jeg som deltager nu klikker på handel for eksempel, jamen så vil jeg se alle de programpunkter, hvor I ikke har defineret et spor på. Det vil sige alt det, som I siger, at de her de er fælles, så derfor så skal vi ikke ind og tilknytte dem til alle sporene. Så den vil altså automatisk vise alle de oplæg eller sessioner, som I siger, de er fælles, og så vil den så vise mig dem, som specifikt handler om det her emne. Det vil sige, herinde vil I ikke kunne se det andet spor, vi havde lavet. Så igen, det kommer simpelthen an på i forhold til, hvad I synes, der giver bedst mening for jeres deltagere. Herude, der kan I se, der også er de her stjerner. Her kan I give mulighed for deltagerne, og at de kan ligesom lave deres eget program. For eksempel, hvis de godt lige vil huske, men det der oplæg, det skal jeg i hvert fald huske over til. Og så også den her workshop, den synes jeg også er interessant. Det, der sker, når man markerer de her stjerner, det er, hvis man går ud foran på huset her, så kan man nede i mit program her, se alle de sessioner, man nu selv har valgt. Så har man et rigtig stort program, man tilbyder, så kan det være en god måde for deltagerne simpelthen at kunne gå ind hurtigere og markere sit eget program her. Det kan også være, hvis I har kørt en tilmelding via tilmeldingssitet, at man der har valgt sine sessioner. Dem kan man også tilknytte til de enkelte programpunkter, så de automatisk bliver placeret her i folks program. Så der er forskellige måder, hvordan man kan placere dem der. I kan også tilknytte dem direkte ved at assigne dem under de enkelte programpunkter. Det findes der en helt speciel guide til heroppe under Help og Knowledge Base, så der kan I bare søge på den, og så står der simpelthen beskrevet fra A til Z, hvordan I kan tilknytte deltagerne specifikt til programpunkter og lave deres program. Så det kigger vi ikke lige nærmere på i den her. Lad os lige kigge lidt mere på det enkelte program. Nu går jeg lige ind her, for eksempel i handel, og så går vi lige bare ind i velkomst. Yes, så det var alt det her specifikke information, I kunne se her. Hernede, der var det den her, der hed feedback på programpunktet. Det er sådan en standard feedback del, man kan enten vælge at have på alle programpunkterne, eller på ingen programpunkter. Så man kan altså ikke udvælge, at de kun skal være synlige på få programpunkter. Her er det enten eller. Det her det er en hurtig måde, hvor deltagerne kan give deres mening om et specifikt programpunkt. Man kan sige, at i og med, at I ikke kan formulere spørgsmålet her, så er det vigtigt, at I ligesom siger, hvad er det, de skal rate herinde, fordi er det indholdet af programpunktet, er det talerens præsentation, eller hvad er det? Fordi ellers så kan det være svært for jer at bruge det til noget efterfølgende. Men lad os sige, at de har defineret, hvad de rater, så kan man jo hurtigt som deltager lige give en stjernemarkering her, og man kan også godt sætte en kommentar herinde. Når man har markeret her, jamen, så kan I med det samme her inde i backenden, hvis I går ind under modules og ind under programmet her, sessions, jamen så kan I med det samme her se, okay, hvor mange ratings er der, eller hvor mange stjerner der er kommet ind, og det er antallet af ratings her, altså 1. Igen, hvis I vil trække det ud, så har I oppe i Tools, og så er der den her, der hedder Download Session Ratings, og så kan I få det hele ud i et samlet Excel-ark. Godt. Hvis nu I gerne vil selv definere lidt om, jamen, hvad er det, vi gerne vil spørge om? Vi vil godt være lidt mere specifik, så vi er sikre på, at vi får vi ved, hvad det er for nogle svar, vi får ind. Så kan I jo selv formulere det, vi kalder en poll eller en afstemning, som bliver placeret under de enkelte programpunkt, hvor I gerne vil have dem. Lad os lige kigge på, hvordan man laver det. Så scroller jeg ned her til afstemninger og klikker på Session Polls. Her siger jeg Add Poll. Så skal jeg vælge herinde, okay, hvilket programpunkt vil jeg gerne placere den under. Så nu ser vi bare at køre videre med velkomst her. Og så formulerer jeg mit spørgsmål her. Så siger jeg question type, de er bygget op ligesom de her sub-registrations eller tillægsspørgsmål, vi kiggede på før. Her siger vi, at de kan svare et svar her. Igen, så skriver vi godt. Det kunne være noget i den her stil. Igen, det giver ikke så meget mening at lave de her obligatoriske, fordi man kan ikke sådan tvinge dem på samme måde til at svare på det, men muligheden er der. Så siger man gem her.
Når I har de her spørgsmål, så kan I se herinde, at som udgangspunkt, der er den her orange, det vil sige, at den er aktiv inde i appen med det samme. Men det kunne godt være, at I havde nogle spørgsmål, som I gerne ville styre lidt. Hvornår skulle de egentlig være synlige? Så kan I faktisk gå ind og skedulere det. Hvis I klikker her på 3 prikker, så kan man enten manuelt gøre det ved at sige hide question, altså skjule spørgsmålet, og så bagefter aktiverer man det, når man lige får et tegn fra taleren eller et eller andet. Det er lidt manuelt. Men ellers så kan man gå ind og sige schedule question, så kan man simpelthen sætte en startdato ind, en starttid, en slutdato og en sluttid. Og det er vigtigt, at man udfylder det hele, for at skeduleringen fungerer, som den skal. Og så vil systemet altså gøre arbejdet for dig, og ligesom aktivere den her, når det passer dig. Så det kan man selv beslutte. Godt. Lad os kigge i appen her, hvordan det ser ud. Yes, nu kunne jeg enten gå via programmet og klikke på velkomst og finde pollen der, men man kan også gå ned til selve modulet, der hedder poll eller afstemninger, og så klikker man her, og så kan jeg se, hvad for nogle punkter er der afstemninger på. Så går jeg ind her. Yes, og her kommer jeg egentlig ind i det samme programpunkt, hvor jeg var før, men nu kan du se, nu er der lavet en lille afstemning her, og så siger jeg godt og afsend. Når man har stemt en gang, så kan man altså ikke ændre sine svar. Nu går jeg ind i modules igen for at se, hvordan kommer mine svar ind. Går jeg ned i modul afstemninger, session polls, og nu kan jeg sådan lige se her i overblikket, at der er kommet et svar ind. Jeg kan klikke på tools, så kan jeg sige download results, så kan jeg trække det ud, og så kan I selv lave en planche eller et eller andet på det, og så videre. Så I kan bare bruge det som simpelthen et værktøj til at få noget info ind. Men I kan også lave en afstemning, der foregår lige ude i salen med det samme, og så kan man sætte det op på en storskærm, og så kan man ligesom have det til at køre, imens svarene kommer ind. Det kræver selvfølgelig, at man har en storskærm, og man kører på 2 computere, man lige sætter til, men det er faktisk ikke så svært. Lad os lige kigge på, hvordan man kunne gøre. Så klikker jeg igen her, så siger jeg view, og så igen på de 3 små prikker, klikker jeg på view full screen. Så kommer den op i en ny side heroppe. Her vil jeres logo være. Her er spørgsmål og svarene. Men ellers så klikker man simpelthen her på show chart, når man er klar til det. Og så kan I vise det i sådan et lavkagediagram her, eller i et stolpediagram. Så det her kan man jo have til at stå og opdatere sig selv automatisk efter 5 eller 10 sekunder, og så imens folk simpelthen sidder og svarer nede i salen. Så det kan jo virke super fedt, rent visuelt for deltagerne. I skal selvfølgelig lige overveje omkring den internetforbindelse, I har det sted, I afholder. Der skal altså lige være styr på, at der kan trækkes nok der, for hvis I sidder 500 i en sal eller et eller andet og skal stemme på én gang, jamen så vil den belaste internetforbindelsen. Så det er ligesom nogle små ting, man i hvert fald skal. Men ellers er det ikke så kompliceret, så kan man simpelthen få det op på den her måde. Yes. Så det var lidt i forhold til, hvor I stiller spørgsmål ned til deltagerne. Men vi har jo også den funktion, hvor man ligesom kan nærmest række hånden op ind i appen. Det er vores Q&A, som vi kalder det. Og det er jo, hvor I giver deltagerne lov til at stille spørgsmål til jer, eller til taleren. Så det kan man også gøre via appen. Igen kunne jeg gå via programmet, hvor der er den her lille Q&A-ikon oppe i højre hjørne. Det kan vi lige prøve at gøre den her gang. Så kunne jeg gå ind under handel her. Og så ind i velkomst for eksempel. Her kan I se, der er et lille Q&A-ikon heroppe. Det er jer, der styrer, om man skal kunne stille spørgsmål inden for alle programpunkter, eller om det kun er nogle enkelte, som I vælger ud. Som default er den altid sat op til alle programpunkterne, men hvis man kun vil have det på nogen, så går man simpelthen ind her under modules og program settings. Og så kan man sige her, enable Q&A for all program sessions, det vil sige, nu er den default slået til på alle programsessioner, men hvis man selv vil vælge nogle enkelte, jamen så kan du klikke her, og så kan man gå ind på de enkelte programsessioner ved at sige edit, og så vælger man en lille flueben med dem, der skal kunne stille spørgsmålstegn ved, eller spørgsmål ved. Så det er simpelthen noget, I styrer. Herinde under settings kan man også lige tage den her session rating, det er faktisk herinde, man fjerner den. Så det er den her enable session rating, den slår vi bare fra, hvis man ikke gider have den på. Så der vil altid være alle de steder, hvor I ser den her lille tandhjul her, der er der udtryk for, at man kan lave nogle indstillinger. Godt. Nå, tilbage til Q&A her. Vi går ned i appen. Jeg klikker på programmet. Jeg går ind her. Og velkommen.
Og så har vi et lille Q&A op her. Så klikker jeg. Så stiller jeg mit spørgsmål. Sådan. Her kan I se, der er en lille knap her, der hedder anonym. Og det er i forhold til, at I kan give deltagerne lov til at være anonym. Og når man siger anonym, så er det altså ikke over for jer som organiser. I vil altid kunne se, hvem der har stillet de her spørgsmål. Men hvis man nu, lidt ligesom den her afstemning, vi lavede før, tager den her liste af spørgsmål op på en storskærm, jamen så vil man kunne se umiddelbart, hvem det er, der spørger. Så hvis man ikke ønsker det, jamen så kan man så klikke af her i anonym. Så aldrig anonym over for jer. Hvis der er flere talere til et programpunkt, jamen, så kan man gå ind og sige, hvem er det, jeg specifikt spørger til, eller er det alle talerne for eksempel. Det kunne være, hvis man havde en paneldebat eller noget. Så tror jeg send her. Og din besked er nu afsendt. Jeg laver lige hurtigt et spørgsmål mere, så vi lige kan se to spørgsmål. Den tager vi så og klikker i anonym. Så ser vi send. Sådan. Okay, så lad os se. Nu sagde jeg i starten, at den her event support e-mail havde nogle forskellige funktioner. Og nu er der blandt andet blevet sendt et par mails sted til den, der har tastet sin event support e-mail. Jeg går ind i modules her. Så går jeg ned i Q&A-modulet her. Klikker på overview. Herinde kan jeg så se alle de programstationer, hvor der er kommet spørgsmål ind. Her igen kan man også sige, at vi bruger bare appen her som et godt redskab til at få nogle spørgsmål ind, og så trækker vi dem simpelthen ud her ved at eksportere dem. Så kommer de alle sammen ud i rå data i et Excel-ark. Så kan man sidde og forberede det i en pause, lave en PowerPoint, eller hvordan I nu ønsker at præsentere det. Hvis man bruger systemet til at præsentere det også, så går man i stedet for ned og klikker på de 3 prikker, og så kan man sige Moderator View. Man skal selvfølgelig have planlagt det her på forhånd. Hvem er moderatoren? Hvem bestemmer, hvilke spørgsmål der skal op? Og så videre. Men igen, det er ikke så svært, bare man lige forbereder sig lidt. Her på venstre side, der har I alle de spørgsmål, der er kommet ind. Her kan du se, der er et for Pernille, og her står der faktisk Anonymous. I vil jo igen kunne se, hvem det er, der er spurgt, men når det kommer op på skærmen, jamen, så vil man ikke kunne se det. Så sidder man her og vælger, okay, hvilke spørgsmål synes man er relevante, så sætter man i flueben ved dem, og nu tager jeg lige dem begge to, for det er super gode spørgsmål. Godt. Nu er de på listeviewet heroppe, og når jeg aktiverer den her oppe i Tools, der hedder Question og Projector, så åbner den nye side her, og så kan jeg faktisk se det her. Hvis I vil markere, okay, det er det spørgsmål her, vi diskuterer sådan på en lidt ekstra måde, så går man ind her og skubber det op her, så det bliver aktiveret i den orange her. Hvis jeg kigger herinde, så kan I se, nu er den markeret med blå her. Så på den her måde kan I altså bruge systemet også til at have en Q&A-liste herinde, og så kan man jo sidde nede i salen og tænke, okay, der er allerede en, der har spurgt, hvornår der er kaffe, så det spørger jeg ikke lige om. Så fordelen er jo mange ved at bruge det her. Det er jo også i forhold til, at I kan styre den her samtale. I kan styre, hvad er det for nogle spørgsmål, I egentlig gerne vil diskutere. I kan også styre det rent tidsmæssigt, fordi der kan altid være, at der er nogen, der ikke synes, det er så fedt at rejse sig og stille et spørgsmål. Men der kan også være nogen, der synes, det er helt fint at rejse op flere gange og i lang tid. Jamen så på den her måde kan I altså gå ind og styre det lidt mere. Her kan I også se, at man har mulighed for at like de enkelte spørgsmål. Det kan man gøre inde i appen, det vil sige, at man kan gå ind og upvote de her spørgsmål, som man kalder det. Så hvis jeg går ind nu i appen her, ind under Q&A, velkomst, så kan I se hernede, alt det her med, at man kan upvote, og man kan se de spørgsmål, der faktisk er kommet ind, det er noget, I kan slå fra også. Fordi den her spørgsmålliste, den kan også laves sådan, at alle de andre deltagere som udgangspunkt ikke kan se, hvad der er spurgt om. Og lige nu, hvis man logger på som en anden, så vil man faktisk kunne se de her spørgsmål. Alle de her ting kan I justere i settings. Så jeg går ind her i modules, ned i Q&A, så har jeg igen den her lille settings-knap. Og der er der altså noget med her, hvor man kan sige allow to upvote, jamen den kan man slå fra, og man kan også slå det her aktivering fra, så man ikke kan se spørgsmål. Så der er altså altid noget, I kan justere herinde. Det samme er det her med den anonyme kasse der. Hvis man ikke vil give mulighed for at klikke den, jamen, så kan du slå det fra her. Så der er en masse ting her,
som kan slås til og fra. Hernede kan man faktisk også sætte nogle BCC-e-mails op, fordi hvis nu I brugte den her inden arrangementet, det behøver jo ikke at foregå kun under arrangementet, man kunne også henstille til, at deltagerne kommer med input inden arrangementet, det vil sige, hvad kunne man spørge ind til i programmet, inden man egentlig afholder det. Jamen, så kunne I fordele det sådan, at de relevante talere her, jamen de simpelthen modtog de her spørgsmål på deres givne workshops eller oplæg. Så på den måde skal I igen ikke sidde og modtage de her spørgsmål og fordele dem videre til de relevante folk. Så det kan man altså også gøre. Godt, så husker man at trykke hjem, når man har lavet nogle ændringer her. Yes, så det var lidt i forhold til, hvordan kan I stille spørgsmål ned til deltagerne via de her afstemninger, og hvordan kan de stille spørgsmål op til jer. Så det er nogle af de her lidt mere interaktive funktionaliteter, vi har i appen. Vi har også en anden, som vi kalder talerliste. Og det er egentlig sådan lidt mere, måske skulle man kalde det bed om ordet. Det kan der være i lidt mere formelle settings til generalforsamlinger, eller hvordan I nu måske plejer at håndtere sådan en meget manuel måde med, at man beder om ordet måske. Så kan man altså også gøre det her via appen. Lad os lige hurtigt kigge på det. Her går man ned i talerlisten her. Så klikker man på Session Speaker Listing. Så skal man lige gå ind og sige her, i Tools går man ind og siger Create Session Speaker List. Det vil sige, nu skal jeg sige, hvilket programpunkt kan man faktisk bede om ordet under. Så her går jeg ind i Select Program, og lad os lige holde os til velkomst her, og så siger jeg gem. Og der kan man så åbne op for så mange man nu vil. Og her kan du også forberede det på den måde, at du har aktiveret det her, men du skal lige gå ind og klikke på den her, så det rent faktisk bliver aktivt inde på det enkelte programpunkt. Det vil sige, så I kan styre et tidsrum for den her mulighed for at bede om ordet. Så klikker jeg her, så bliver den orange. Så det vil sige, hvis jeg nu går ned under velkomst nu i appen, så skulle jeg gerne kunne bede om ordet. Så går jeg ind her, jeg går ind i programmet, handel, og velkomst. Sådan, så scroller jeg lidt nedad her, og så kan I se nu, den her er blevet aktiveret, der hedder talerliste, bed om ordet. Så klikker jeg her, og klikker om bed om ordet. Hvis man lige havde en lille note til moderatoren om, hvad handler det om, så kan man gøre det, eller så siger man bare selv. Nu har jeg bedt om ordet her, tror jeg. Yes, den er OK, og der står her, at den venter på godkendelse. Det vil sige igen, det er en indstilling, I kan sætte op til, at der er en moderator, der ligesom skal ind og validere og godkende, at du skal på talerlisten. Så lad os lige gå ind og kigge på, hvordan det foregår. Så går vi tilbage i modules her, og jeg ruller ned her til talerlisten. Og så går jeg op her i speaker listing. Herinde kan I så se alle de programpunkter, hvor talerlisten er aktiveret, og man kan se, at der er en, der ligger her i pending. Okay? Så går vi ind her, så ser vi Projector View. Så åbner den op i en faneblad her. Nu har vi ikke puttet nogen spørgsmål over på talerlisten nu, så lige nu er den tom, så det skal vi selvfølgelig lige have gjort. Så går vi tilbage her, og så ser vi View. Så kommer jeg ind i et billede, der faktisk minder lidt om det her Q&A, som vi har kigget på før. Det vil sige, det der er anderledes, det er, at vi har en ekstra kolonne her. For i midten her, der har vi dem, der har bedt om ordet, og til højre, der har vi vores liste, vi gerne vil vise. Men til venstre her, der har vi faktisk et overblik over alle deltagerne hele tiden. Fordi det kan jo godt være, at formanden eller nogle andre, eller nogen, der ikke har adgang til appen eller et eller andet, de stadigvæk gerne vil bede om ordet osv., jamen så kan I tage dem her fra deltagerlisten, og så kan I simpelthen skubbe dem over på talerlisten her. Så det kan I altid gøre som moderator, styre det på den måde. Men ellers vil I have de her pending, altså dem, der er kommet ind via appen, dem vil I have her. Og så kan I simpelthen lige placere dem herover. I kan også ændre på rækkefølgen, hvis den skulle først osv. Så moderatoren her har altså styr over den her talerliste. Lad os lige prøve at gå ind her. Så kan I se, at den med det samme er opdateret her. Hvis man igen, ligesom med Q&A, indikerer nu, det er altså den her person, der har talertid, så går man lige ind og trykker play her. Og så kan man faktisk gå ind og sætte en tid på, så I kan styre det sådan også. Og så taler den ned her. Så siger man, okay Pernille, du har 5 minutter. Intet mere, intet mindre. Og så kan man styre det på den her måde. Så det er simpelthen op til jer,
at bruge den her bed om ordet, i stedet for at køre det sådan lidt mere håndholdt, som man måske plejer. Så bruger man simpelthen bare talelisten her. Yes. Godt. Lad os lige gå lidt opad her igen. Nu har vi kigget på programmet, hvordan I spørger, hvordan folk spørger jer, og hvordan man kan bede om ordet. Lad os lige kigge lidt mere på det her deltagermodul. Så jeg klikker her og på Attendee List. Nu kiggede vi jo lige kort på, hvis man skulle have oprettet en talerprofil, så kunne man oprette den her ved at klikke på Add. Hvis I nu kun bruger appen, altså ikke har brugt tilmeldingsdelen af det, jamen så kan det være lidt langsommeligt at importere en af gangen, eller oprette en af gangen, skulle jeg hellere sige. Så har man selvfølgelig også mulighed for at importere en lang liste på en gang. Så lad mig lige vise jer, hvordan man gør det. Så går man i Tools, man siger Import. Så kan man bruge vores template her til at få et overblik over, hvordan man kan organisere den information, man har på deltageren. Så kan man klikke her på templaten, sige åben. Og så har du det faktisk her. Når man laver templaten, så vil den altid trække det ud med den information, der allerede er på nu. Så der kan man bare lige gå ind sådan lige og justere lidt i den her liste der. Men faktisk som udgangspunkt, så gælder der de samme regler. Det vil sige, at man skal bare som minimum have en kolonne, der hedder fornavn eller first name, og en kolonne, der hedder e-mail. Alt det andet her, det er faktisk bare noget, I kan putte på, hvis I har lyst eller ikke. Så der kunne jeg faktisk bare gå ind og fjerne i alt det her info, hvis jeg ikke har noget med det. Og så kunne jeg gå tilbage hertil, og så kunne jeg bare bruge de her mest gængse her. Så hvis jeg nu for eksempel opretter en ny her, man kan sige, I trækker nok ud fra jeres CRM-system eller et eller andet, så det foregår lidt hurtigere, så copy-paste det bare ind. Hvis jeg lige laver en hurtig ny profil her, sådan der. Nu laver jeg lige med vilje en fejl i den her e-mailadresse, for I kan se, hvordan det sker, hvis man har lavet en fejl i sin import. Så går jeg ind og siger gem som her. Gemmer den på skrivebordet. Det skal være som en CSV-fil UTF-8, hvis jeg har en Mac. Hvis I ikke har en Mac, så kan I enten gemme den her, eller gemme den som almindelig CSV. Det er op til jer. Så siger vi gem. Godt. Så går jeg lige tilbage. Så siger jeg select file. Hernede der kan man se, der er to forskellige prikker, man kan sætte. Den ene den siger create new records. Jamen så vil systemet bare gå ind og kigge, okay, er der nogle nye mailadresser? Det vil sige mailadresser, der ikke lige nu er på deltagerlisten. Så kigger den efter dem og placerer al den information, der nu er på de profiler. Men det kan også være, at du allerede har kørt deltagerlisten en gang, men nu har du fundet ud af, at du skal lige have placeret deres telefonnummer også, eller en anden information på. Så har du opdateret dit Excel-ark eller din CSV-form. Så er det vigtigt, at du trykker i den her i stedet for, fordi ellers vil den ikke lave noget nyt, fordi den kender jo godt de mails allerede. Så skal man lige vælge den her, så den også kigger, om der var kommet ny information i de allerede eksisterende mails. Godt. Nu tager vi bare New Records her. Så siger vi Select File. Så finder vi lige deltager den der. Siger næste. Så kommer man lige ind i det her billede, hvor man ligesom skal mappe sin information. Nu kender systemet godt de her overskrifter, det vil sige first name, det ved den godt, det skal den mappe med det, der hedder first name i systemet, og det vil sige fornavn her. Men havde I nu lavet den på dansk, det kunne man også sagtens gøre, men så vil der stå fornavn her, og så vil der bare stå her, vil der stå do not map this field, fordi den kan ikke kende det, den kan ikke afkode dansk på den her måde. Så der skal man bare gå ind og sige, okay, når jeg skriver fornavn, så mener jeg altså, at det er et first name, og så videre. Men lige nu, når I bruger vores template, så kan den altså godt placere informationen, så der kan man ret hurtigt bare sige next. Godt, nu kan I se heroppe, der kommer den op og siger, okay, den har lavet 0 nye, fordi der var ikke nogen nye på listen, som den ikke kendte i forvejen. Så derfor siger den, der er bare 7 duplicates. Så det mener jeg, det betyder ikke, at den har lagt de samme 7 ind igen. Det er bare sådan en info, at der var noget kendt viden der. Men den siger også til mig, at der er en fejl. Så når jeg klikker her på fejl, jamen så kan du se her, invalid email. Og det er simpelthen fordi, jeg mangler det her .com, så kan den godt se, at der er noget galt der.
Den kan ikke gå ind og validere, om e-mailen rent faktisk eksisterer, hvis nu man har skiftet job eller et eller andet. Det kan den ikke se. Men den kan sige, hvis der mangler noget, et snabelag, eller for eksempel nogle gange oplever man, at efter man har skrevet .com, så er der måske snedet sig et mellemrum ind efter. Men så kan det være sådan noget. Så må man lige ind og kigge i sit Excel-ark, ret fejlene, og så kan man bare importere den samme liste en gang til, og så skulle det helst fungere. Godt. Perfekt. Så sådan kan I altså håndtere store mængder af deltagere, som I kører ind automatisk på deltagerlisten. Hvis vi kigger på settings-knappen her for deltagere, jamen så kan I også herinde, ligesom vi var inde på med talerne, simpelthen gå ind og definere, hvilken information skal man kunne se på de her deltagere. For det kan godt være igen, I har behov for noget forskellig information i backenden, men det skal ikke deles nødvendigvis med alle de andre deltagere. Så tager I simpelthen bare og klikker af i den her liste igen, efter hvad der nu passer. Og det er altid nemmest at gå ind under App Preview, gå ind på en given deltager og se, hvad kan jeg egentlig se derinde. Fordi så ser I det med deltagerens øjne, i stedet for at kigge herinde. Så er det bare tilbage til listen og justere her. Så det er altid jer, der styrer, hvad skal man kunne se. I den her, der hedder Change Permissions, der kan I faktisk også gå ind og bestemme, hvad kan folk se på deres egen profil, altså hvis de går ind og klikker på redigere profil inde i appen. Så her er der som udgangspunkt aktiveret alle mulige ting. Så her vil jeg også sige, det er en god idé lige at gå ind og rydde lidt op. Den eneste, der er lidt misvisende, det er den her e-mail, for den vil de aldrig nogensinde få lov til at ændre i, lige meget om den er aktiveret herinde eller ej. Men ellers så kan jeg altså gå ind og rydde lidt op i det, hvis nu de ikke skal tage hensyn eller stilling til, hvilke alder eller køn eller fornavn i passet, efternavn i passet og alle de her ting. Det er måske ikke så relevant lige for jeres arrangement, men det kan være, det er for andre. Så her kan man simpelthen lige gå ind og justere her. Spørgsmål af company, det må de godt, og så videre. Det kan også være, at I har puttet en information ind i afdelingsfeltet, som de absolut ikke må røre ved, fordi det skal I bruge til nogle udskrivning af navneskilte eller noget. Så er det også meget godt at slå det fra herinde, fordi det betyder ikke noget i forhold til, hvad man så kan vise på deltagerlisten. Det her det er bare simpelthen i forhold til, hvad kan deltagerne selv gå ind og rette i inde på deres profil. Så prøver vi lige her at lave listen lidt kortere her. Sådan. Og så trykker vi igen. Godt. Nu trykker jeg lige ud på indstillingen her igen, fordi vi går lige lidt længere ned her. Hernede i Sign In Settings, der har I de her indstillinger, I kan justere i forhold til, hvordan man logger på appen. Det vil sige, lige nu som det står her, jamen så skjuler den passwordet, det vil sige, den spørger ikke om noget password, men hvis I gerne vil have, den skal spørge om et password, jamen så skal I fjerne de to orange her. Og så kan man eventuelt aktivere den her, der hedder Show Default Password, fordi så kan man selv lave sit eget default password eller standard password, som de så logger på med første gang, og så lige umiddelbart derefter bliver de så bedt om at lave deres eget personlige password. Så det er altid jer, der bestemmer, hvordan og hvorledes skal man kunne logge på her. Man ved jo med sig selv, at man er altid lidt træt af for mange passwords, men der kan være nogle retningslinjer og noget, I skal følge. Det er helt op til jeres egne regler at gøre det. I skal bare vide, at muligheden er her. Så husk at trykke igen, hvis I laver nogle ændringer. Godt, lad os lige hoppe ind i appen her og se, hvordan det egentlig ser ud. Hvis man går ind på en deltager, klikker her, for eksempel på John her, jamen så kan I jo hurtigt se, hvad kan jeg se på John her? Hans navn, hans titel, hans firmanavn. Her er hans telefonnummer, hans mail og netværksgruppe og bordnummer og nummer eller hans delegerede nummer osv. Så der kan jo være en masse ting, man synes, okay, det skal vi lige have ryddet lidt op i, fordi der er egentlig ikke nogen, der skal se, hvad for en netværksgruppe han er i eller et eller andet. Igen, det er jer, der styrer det, hvor vi lige kiggede før. Den her lille visitkort kan man også downloade som deltager, og så lægger den ned i ens kalender på sin computer. Så det er sådan, hvordan det er herinde. Her kan man også se, at man kan chatte med de enkelte deltagere, så hvis jeg gerne vil sende en besked til John her, lige sige, hey, det var et spændende oplag, du lavede, skal vi lige mødes over ved kaffemaskinen her kl. 10, eller så videre. Så det er også en af de her interaktive funktionaliteter, hvor I kan engagere jeres deltagere på en nemmere måde. Yes, så går vi lige ud på huset igen. Så det var lidt om deltagerne. Så var der også det her med, at man selv kunne rette i sin egen profil. Det gør man oppe i settings-knappen her. Og så kan man klikke på redigere profil. Og herinde er der nu ryddet lidt op i forhold til, hvad jeg kan se herinde. For før var listen alen lang. Men nu er der ligesom i forhold til, hvad jeg synes, de mest relevante. Herinde har I også den her import af profil via LinkedIn.
Det kan også være en god idé at bruge den, fordi så ved man, at folk lige får puttet et billede på automatisk. Men igen, det er noget, I styrer, om de skal have lov til det. Yes. Lad os gå tilbage til modules her og kigge på deltagerlisten igen. For det kan jo være, ofte har man brug for måske at dele folk ind i nogle grupper til, til det her arrangement. Så kan man gøre det her i groups. Det kunne for eksempel være en bordplan. Hvis man har sådan en, så kan det være meget godt at dele dem op, og så kan folk selv navigere via appen og se, hvilket bord skal de sidde på. Så klikker vi på add her. Så kunne man lave overskriften her, i det her tilfælde, bordplan. Så siger jeg gem her. Så nu skal jeg have lavet de enkelte borde, man kan sidde ved, og hvor man kan placere deltagerne. Så klikker jeg her på add subgroup. Bord 1 for eksempel. Gem. Og bord 2 måske. Så slipper I for at skal informere folk om det her og hænge plancher op og alt muligt andet. Så kan de simpelthen bare navigere og se det inde i appen. Så går jeg ind under det her bord. Hvis jeg vil putte nogle folk over på bordet, så kan jeg klikke her. Og så kan jeg klikke Assign Attendee. Og så kan jeg faktisk her manuelt simpelthen vælge fra listen, hvem der skal sidde ved bord 1. Så klikker jeg på Assign. Og klikker på Groups. Og så kan vi se, at nu er der 4 deltagere på det her bord 1. Hvis I nu har rigtig mange og skal navigere imellem, og I faktisk via deltagerlisten kan klippe og klistre lidt i det, jamen så kan I eksportere deltagerlisten, og så kan I lave en CSV-fil, hvor I kan fylde folk over i grupper direkte via en import. Så laver I simpelthen bare en CSV-fil med en kolonne, der skal bare stå e-mail i toppen, og det kan så være bord 2, kalder I den, og så går I simpelthen ind her, og så siger I stedet for import assign attendee, og så siger I select file, og så kører I den simpelthen ind automatisk. Så foregår det fuldstændig automatisk og hurtigt på den måde. Så det kommer lidt an på, hvor mange deltagere har I at håndtere. Hvad synes I, der er nemmest? Okay? Godt. Lad os nu se, nu fik vi nogle fordelt i grupperne her. Så kan jeg gå ind via appen. Så kan jeg klikke på mine registreringer for at se, hvor skal jeg egentlig sidde henne. Så scroller jeg ned, så er der for eksempel, skal vi lige se her, det er ikke bordnummer, der bliver lidt forvirret. Det er bordplanen her, den ligger her. Så kan man klikke på bord 1, og så kan jeg se alle dem, jeg skal sidde på bord sammen med. Så det er jo også en måde, I kan måske gøre livet lidt nemmere for jer selv ved at bruge fordelingen her. Så det er i hvert fald en idé her. Noget andet, der er smart ved, når man deler folk ind i grupper, det kan også være, det betyder måske ikke, at de skal kunne se, hvilke grupper de er i, men I vil bare gerne kunne kommunikere hurtigt med dem. Hvis I ikke skal se, hvilke grupper de er i, så går man ind i modules her. Så går man i deltager settings her, og så kan man faktisk slå det fra her. Det er lidt ligesom det her med sporene og emnerne i programmet. Her kan man vælge, om man både skal se i deltagerlisten, når man skal se grupperne, fordi hvis det er noget med bordplan, så giver det måske ikke så meget mening, at man ser det i deltagerlisten, jamen så kan man slå den her fra ind i deltagerlisten. Men hvis man heller ikke skal kunne se det inde i sin egen profil, hvilke gruppe man er i, så kan man slå den her fra. Display group in attendee profile. Så slår man den fra, og så kan man for eksempel også slå den her fra. Nu tager vi også den der, og så trykker man gem. Så ser man ikke længere, hvilket bord man er placeret i, eller hvilken gruppe, fordi hvis det nu er bare en inddeling i forhold til, så I kan hurtigt kommunikere med de enkelte grupperinger, så kan det være, at det er bare noget, der skal ligesom være lidt skjult. For at kommunikere med deltagerne, så kan man klikke på den her, nyheder og opdateringer. Så går man ind her og siger add. Så kan man hurtigt lige lave en lille besked her. De her news and updates, man laver herinde, dem kan man jo forberede på forhånd, fordi man kan gå ind her og klikke på yes til at skedulere. Så kan I jo igen få systemet til at arbejde for jer, så I ikke skal huske i løbet af dagen, at nu skal der også sendes den besked ud osv. Så kan I forberede dem. Men der kan jo også være nogle beskeder, man ikke kan forberede, som lige kommer op, hvor man gerne vil sige for eksempel til gruppe 1. Der er lige en besked til dem, at de skal gå i sal 4. Sådan der. Det kunne også være en måde. Det kan man jo ikke forberede, men det sker sådan lidt on the fly. Og der er det jo så fordelen, hvis man har grupperet folk, så man hurtigt her under groups lige kan sige,
jamen den her, det er til alle dem, der var ved bord 1 eller gruppe 1, hvad man nu kalder det, så sender den en besked ud til dem. Man kan også sende ud til alle deltagere, hvis det er en mere generel besked, eller hvis for eksempel nu alle dem, der har enten i tilmeldingen valgt, eller gået ind og markeret med en stjerne, at de gerne vil følge workshop 1, jamen så kan man sende en besked til dem. Og på den måde kan man selektere i, hvem det er, der skal have den her besked. Hvis man vil sikre sig, at folk får den her besked, så kan man også vælge at tilføje, at systemet, udover at den sender sådan en pop-up besked i appen, jamen så sender den også en e-mail. Og i sidste instans kan man også sige, at den skal også lige sende en sms. Det koster så 50 øre per sms for at sende den her. Det skal man lige være opmærksom på. Og så er det selvfølgelig også vigtigt, at man har deres telefonnummer på profilen. Men ellers kommer man også ret langt bare med at sende en mail, eller bare holde det til en pop-up besked. Så siger man bare send, og så sender den besked inden for fra 0 til 4 minutter eller sådan noget. Så siger vi bare send. Det der sker så, det er, hvis man logger på herinde i appen, så på et tidspunkt inden for de her få minutter, der vil den også poppe op som besked. Men det kræver altså, at man har appen åben, for at kunne få den her besked sådan i en pop-up version, kan man sige. Så derfor kan det være en god idé, at man også lige siger, at den skal sendes på mail, så man er sikker på, at man rammer så mange som muligt. Så det er en måde, man kan kommunikere med deltagerne også. Man kan altid gå herned og se også i nyhedsmodulet, hvad for nogle beskeder er der dernede. Så det har man også altid adgang til. De her beskeder kan man jo også skedulere sammen med en afstemning, man har, eller en evaluering osv., så man igen lærer systemet at arbejde for dig, så du ikke skal huske så meget i løbet af dagen. Godt, lad os gå tilbage til modules her. Så kunne man jo også, scrolle lidt nedad, og så har man jo altid noget praktisk information. Det kunne være noget med parkering, eller hvad foregår der til maden, eller hvad med underholdningen, eller hvad er der af dresscode. Der kan være alt mulig information, som I plejer at skal formidle 100 gange på mail, jamen så læg det ind i appen her, så det er gjort for jer. Så klikker man simpelthen bare på add heroppe, så siger man new page eller new link. Hvis det er et link, så kan man linke over til en hotel hjemmeside, eller et venue side, eller et eller andet. Men ellers er det typisk den her new page, man bruger. Så opretter man simpelthen en ny besked her. Den hedder noget med hotelinformation. Her beskriver man så ud af det. Man kan også inkludere et billede her og uploade, og man kan også uploade en pdf. Så det er et meget frit modul, som man kan bruge til mange forskellige ting. Så trykker man save, og så har man en side mere. Og så kan man ind i appen klikke på praktisk information og læse mere om det her. Så har I det hele samlet et sted. Hvis man har mange forskellige informationer, jamen så har vi også de her moduler, som hedder yderligere information og generelle oplysninger. Det er fuldstændig det samme modul, men det er bare, hvis man vil have det sorteret i lidt flere moduler, kan man sige. Så kan man bruge dem. Kortet kan man uploade her også, hvis man har et over adressen på stedet. Det er den her Google iframe, jeg har sat ind. Enten så kan man vælge et stationært billede og sætte ind, så er det den her størrelse. Ellers er det den her iframe, man skal have fat i. Og iframe, den får man fat i på den her måde, ved at man søger på adressen. Sådan der. Så klikker I på kortet. Her. Så skal I lige klikke på den her, der hedder del eller share på jeres computer. Embed a map eller integrere et kort. Og så har I altså iframe her. Så det er altså den, I skal have fat i. Det er ikke bare den her URL heroppe. Men så siger man copy HTML. Og så lægger du den ind her. Okay. Og så kan man altså bruge appen her til at navigere hen til det her sted, hvor arrangementet det afholdes. Så hvis jeg klikker her på kortet, så popper den op her, og jeg kan bruge den lidt som GPS i bilen, eller rutevejledning i hvert fald. Okay? Godt. Vi hopper tilbage til modules. Man har typisk også nogle dokumenter, så dem skal vi også lige hurtigt kigge på, hvordan man opretter dem. De er jo sorteret under de enkelte moduler her, der hedder program, taler, sponsor, udstiller, og så en diverse, som ikke har nogen plads ellers inde i appen, kan man sige. Så hvis du gerne vil putte et dokument ind under en bestemt taler, så klikker du her på talermodulet, og så skal man lige oprette en undermappe for den enkelte taler. Så klikker man add her. Heroppe kan du se alle dine taler, så der vælger man bare, hvem det er. Så trykker gem, og så har den altså lavet en undermappe nu. Så går jeg ind her. Klikker på prikkerne, siger select. Og så kan jeg gå i højre hjørne og sige fil.
De her dokumenter kan man også skedulere. Det vil sige, det kan godt være, at taleren alle siger, I må godt uploade min præsentation, men den skal altså ikke være synlig for deltagerne, før jeg har afsluttet mit oplæg. Så kan man skedulere den. Ellers siger man bare select document, og så kan man uploade det her, maksimum 45 MB, og så siger man gem. Og her kan man jo bare fortsætte at putte alle sine dokumenter ind. Og det er jo en klar fordel, så I ikke skal bruge en masse ressourcer og papir og alt muligt andet på at printe de her dokumenter. Så kan man selv styre som deltager, hvad er det for nogle dokumenter, jeg har interesse i og eventuelt har lyst til at printe. Så er det op til deltagerne selv. Den måde, man får fat i dokumenterne på, det er via appen her selvfølgelig. Der kan man scrolle ned enten via taleren, som vi lige har lavet, eller man scroller ned til dokumenter her. Så vil man kunne se, hvilke moduler der er dokumenter under. Så klikker man ind på taleren her. Og her kan du altså se det dokument, der er der. Her kan man gå ind og selvfølgelig klikke på det, og så åbner man det. Eller man går ind og klikker på det her lille mail-ikon, og så kan man sende det her dokument til sig selv. Og det man sender, det er ikke selve dokumentet, men det er et link, unikt link til det her dokument. Så det kan man simpelthen gå ind, og så åbner man jo bare selv det her dokument, når man er på hotellet om aftenen, eller på kontoret næste dag, og så kan man printe. På den måde undgår I simpelthen at have alt det her spild af papir, der ligger rundt omkring. Alright. Vi kigger også lige her på sponsor og udstiller. Det er 2 ens moduler. Har man begge ting, så kan man aktivere dem begge ting, men det kunne også hedde partner eller produkter eller et eller andet. Man kan sådan set godt være lidt kreativ med det her modul, hvis det ikke lige skal bruges til sponsorer og udstillere. Men lad os kigge på det her. Klikker på sponsorlist. Det man gør, det er, at man opretter igen her i højre hjørne, en for en, ved at klikke på add, og så kan man give den bare som minimum et navn. Men det giver ikke meget uden selve logoet, da det er det, man navigerer efter inde i appen. Så der vil jeg virkelig anbefale også, at I får lavet et logo, der passer til den størrelse her, og får det uploadet. Hvis det er logoer I genbruger fra et tidligere arrangement, jamen så kan man gå ind her i Media Library, så kan man altså lige gå ind og hugge det igen herinde. Så behøver man ikke hver gang at bede om et logo. Så kan man altså gå ind og genbruge det her. Men ellers så er det på samme måde her, man sætter et navn ind. Her kan man også tilknytte en kontaktperson, fungerer ligesom taler, når du tilknytter det til et programpunkt, at de skal være oprettet på deltagerlisten for at kunne blive tilknyttet. Så det gør man på samme måde. Og ellers har du mulighed for at sige, hvilken stand står de på, beskrive dem, hvad er det for kontaktinfo osv. osv. Og så trykker man på gem, når man har den liste. Igen kan man selvfølgelig importere via tools en masse ting ind i et ark på, direkte. Man skal så altid selvfølgelig bagefter lige ind og justere med logoet osv. Men det er simpelthen en listevisning, man kan lave ind i appen for at promovere sine sponsorer eller udstillere osv. Så folk hurtigt kan få et overblik over, når jeg skal over til stand 64, hvis jeg skal besøge Shell eller et eller andet. Ja? Super. Nå, lad os lige kigge, hvor langt vi er kommet. Vi har også den her, der hedder social væg. Det er sådan en slags Facebook Lite inde i appen, kan man sige. Det har ikke noget med Facebook at gøre, men det er også sådan en slags opslagstavle eller moodboard, eller hvad du nu vil kalde det i forhold til dit arrangement. Så hvis jeg prøver at klikke på den her, så kan jeg altså poste nogle oplæg her. Sådan, og man kan også sætte et billede på her. Nu hugger vi lige den der, og så ser vi selv. Og så kan folk jo som sådan gå ind og like og kommentere og så videre på de her enkelte opslag. Og de lever sådan set egentlig sit eget liv herinde i appen, uden indflydelse som sådan fra jer. I kan selvfølgelig gå ind og rette og fjerne i opslag, men I skal ikke sådan godkende eller noget. Men den her væg kan man også sætte op på en storskærm. Så går man ind under modules her. Så går vi ned under social væg her. Og så klikker man på Projector View. Herinde kan man altså gå ind og sætte en skærm op til den her, og så lever den egentlig bare sit eget liv herinde. Så der skal I ikke gøre noget som organizer, den kan bare stille og roligt have sit eget liv. I kan selvfølgelig trække alt det info ud og rette i det, som jeg sagde her. Ned her. Og social wall list. Herinde har I mulighed for at rette og slette, men I har også mulighed for at trække billederne ud, og også alt det her indhold i kommentaren. Godt.
Fint. Vi har også et sidste modul, jeg vil vise jer, det er det her check-in-modul. Det vil sige, at hvis nu folk de skal vise en billet i døren, jamen, så kunne man også bruge appen til det, for vi har den her QR-kode, som er unik per deltager. Det vil sige, den her, der nu hedder check-in. Så kunne man sige til folk, at de skal vise den her QR-kode i døren, og så kan man tjekke ind med det. Og så kan man se, at man er registreret. Og så kan man også se, hvem dukkede ikke op måske, i forhold til at sende et no-show fee eller noget andet. Den her QR-kode kan man også kommunikere via en mail. Det kigger vi lige på her til allersidst. Men ellers foregår det sådan, at man dukker op i døren, og så får man scannet den her. Og hvordan scanner man den? Jo, det gør man ved, at I som organizer selvfølgelig har noget personale, der skal kunne scanne. Og så skal de downloade, hvis du klikker på help her, så skal de downloade den her app ind i App Store. Den koster ikke noget, så det er ganske gratis. Men det I skal forberede, det er, at de her, der skal kunne scanne ind, de skal bruge en login-profil. Og her går man ned i check-in-modulet her. Så klikker man på User Admin. Og så opretter I herinde den her login. Man behøver ikke hver person have sit eget login. I kan sådan set bare lave et overordnet her, hvor de så logger ind med den mail, I laver, med den password, I laver her. Og så går man ned og kigger i settings her. Den her eventkode skal man også bruge. Så det er de tre informationer. Man skal bruge mail, man skal bruge password og eventkode, som for at kunne logge ind og tjekke ind i vores scanner, kan man sige. Når det er på plads, så står man klar i døren, og så kan man simpelthen scanne, når folk de kommer. Det går utroligt stærkt at få folk scannet ind. Og så har du simpelthen hele listen her. Her har du not checked in. Så hvis nu du er altid en god idé lige at have en computer åben, fordi der er altid nogen, der ikke lige har fået telefonen med, eller den er løbet tør for strøm eller noget, så kan du gå ind og sige, okay Alice, velkommen til. Jeg tjekker dig lige ind manuelt, så gør man det sådan her. Heroppe i check-in, check-out history, kan I så allerede se her, hvem er tjekket ind, og så videre, og så videre. Så igen, det kan man eksportere og alle de her ting. Den her funktionalitet med at scanne folk ind, den kan man også sætte op med et tilkøb, der hedder, at når man scanner folk ind, så printer den automatisk et navnskilt. Det tager cirka 4-5 sekunder, det er super hurtigt lavet. Så har man en lidt high-end event, hvor man synes, det kunne være interessant, så er det bare med at kontakte os for at høre lidt mere om den løsning, hvordan det fungerer. Men ellers kan man bruge den helt lavpraktisk, uden ekstra omkostninger. Godt. Det var lidt om en masse funktionaliteter inde i appen her, omkring hvad I kan tilbyde deltagerne, hvad de kan bruge appen til, hvad I kan opfordre dem til at bruge den, hvordan I kan spare en masse ressourcer og tid og alt muligt andet. Det sidste det er jo selvfølgelig, at I skal have gjort deltagerne opmærksom på den her app. Og linket til den her app for jeres specifikke arrangement finder I her til højre for simulatoren. Det er simpelthen den unikke URL til at kunne finde den her specifikke webapp her. Den skal I selvfølgelig have sendt ud til jeres deltagere på en eller anden måde. Det kunne man gøre via den der nyheder og opdateringer, som vi allerede har kigget på. Men man kan også sende en mail inden for systemet. Den mail, der hænger fast på deltagerlisten, kan man sige, den ligger her under template eller skabeloner. Og så er det den her, der hedder App Invite. Herinde er der en masse flettefelter med logo, eventnavn osv. Det kan I bruge, hvis I synes, og deltagernavn og sådan. Men ellers så retter I simpelthen bare fuldstændig til, så det passer med jer. Hvis I vil sætte linket til appen, det har I også et dynamisk felt for her. Men man kunne også sætte den her QR-kode ind, som jeg snakkede om her. Så hvis man skal vise den i døren for eksempel, så kan man lige sætte den ind her. Sådan der. Man kunne også sende den her ud, du ved, en uge før, og så kunne man jo skrive et eller andet med, kan du mod forventning ikke komme alligevel, jamen så vil vi gerne have, at du lige klikker her. Så kan man sætte det her not attending link ind faktisk. Sådan her. Hvis folk så klikker på den, så bliver de afmeldt automatisk, og så har I en ny og opdateret deltagerliste. Altid husk at trykke gem herinde, når man har lavet noget. Det sted, I sender den fra, det er herinde under modules, og deltager, og invitation. Her er der 2 step. Den ene hedder not sent, det er fordi det er til alle dem, der endnu ikke har modtaget noget. Så det vil være her, man starter. Så her kan du se alle deltagerne. Inden man sender ud til hele deltagerlisten, sørger man lige for at sende til sig selv, eller en kollega i hvert fald, for at se, står den nu flot, den her e-mail, står der det, der skal. Er der stavefejl og så videre. Så nu klikker jeg bare lige af mig selv her. Så siger jeg tools, send invitation with email. Så viser den her, okay, er det dem her, du vil sende til? Jamen det er korrekt.
Så jeg siger næste. Så viser den mig faktisk lige et preview af den her mail, jeg er ved at sende. Så her kan du se, der har den flettet tingene ind her. Navnet, og den har også sat det her, den her unikke QR-kode ind. Og den har også sendt det her afmeldingslink ind. Så det er fint, så siger jeg next, og så sender den. Og done. Nu figurerer jeg så ikke længere på den her liste, fordi nu ved systemet, at jeg har modtaget den her mail. Så nu er jeg i stedet for her under App Invitation Sent. Så hvis I nu har modtaget mailen, der skulle lige justeres lidt i sproget og så videre, så går I ned og laver rettelserne. Og så vil I selvfølgelig gerne lige sende den til jer selv igen for at tjekke, er alt nu okay? Så kan I bare gøre det samme flow herinde. Så det kan man gøre lige så mange gange, man har brug for det herinde, inden man sætter noget ud til alle deltagerne. Yes, det tror jeg var ordene for den her træning, vi har lavet her i dag. Husk nu, at vores system bliver løbende opdateret, der kommer nye funktionaliteter til osv. Så jeg vil virkelig anbefale, at I går op her i Help, hvis I ikke allerede har været der, klikker på News and Updates, og så tilmelder jeg den her nyhedsbrev, vi har. I kan se, at vi spammer overhovedet ikke folk. Sidste gang vi sendte var den 10. december. Men det er altså kun de vigtigste informationer, vi sender ud her, hvis der er kommet nye funktionaliteter og nye ting. Så det kan jo være, at der lige pludselig popper et eller andet op, som I har gået og ventet på, så er det jo ærgerligt ikke at blive informeret om det. Så meld jer til her, så I bliver opdateret. Men ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I lyttede med. Jeg håber, det var brugbart. Ha' en god dag.